Det er som om de andre ikke ser mig. De er ligeglade med mig. Mine venskaber er overfladiske. Jeg føler ikke, jeg har nogen, som jeg kan være fortrolig med. Jeg føler mig tit alene. Dem, jeg kender, ser mig som en bekendt, ikke en ven. Ensomhed er en følelse, der kommer og går, men alle har følt sig ensomme på et eller andet tidspunkt i deres liv. – 5-10% af alle danske unge føler sig ensomme hver dag. Ensomhed har mange alvorlige konsekvenser, men mest af alt er det et kæmpe trist tomrum. Hos os er der plads til dig. Vi er Ventilen, en frivillig organisation, som har fokus på ensomme unge mellem 15 og 25. Sammen skaber vi et frirum, hvor der er plads til forskelligheder og dig som individ. Kom forbi Ventilen og bliv mødt med et smil. Vi er altid glade for at se nye ansigter. Her vil du føle dig velkommen.